vi synes, det er interessant, hvor man kan sådan, hvis vi kigger her, så kan I godt se, at man kan se på begge sider, hvis I godt kan se det, altså se den her tegning her. Og den her, her, og så den her. Vi pakker, så bliver det vist. Med det gule lys her i det her rum, så blev der ikke rigtig reflekteret andre farver tilbage. Det var ret interessant. Dagen har været interessant. Det var meget sjovt. Ja. Hvordan det der med at formidle naturvidenskab? Hvad er det svært, synes jeg? Ikke her. Det er som om sådan her. Når man skal gøre det her, ikke, så er det sådan, vi formidler naturvidenskab på en sjov måde. Så vi viser også, at naturvidenskab også